Ja, jeg vil bare lige lave sådan en lille hurtig video i dag her. Jeg er lidt forkølet og sådan. Men det er en lidt vigtig video, så ja, jeg gør ikke lige så meget ud af den. Det er bare en besked, I skal have. Det jeg vil sige, det er, at jeg har lavet en ny YouTube-kanal. Og jeg ved godt, det måske er lidt nederen. Alle laver en ny YouTube-kanal, sådan lige her for tiden, synes jeg. Men grunden til, at jeg har gjort det, det er fordi, at den mail, jeg ligesom havde oprettet den på, den er blevet hacket. Den var simpelthen blevet hacket, så den havde sendt spam-mails rundt til sådan alle mine kontakter. Og ja, jeg ændrede koden, men jeg synes alligevel ikke, det var så rart sådan at tænke på, at der var en anden, der havde været inde på min mail. Også fordi, at alt bare hører til den mail, sådan YouTube og alt det der. Så ja, jeg blev nødt til at lave en ny mail, og ja, jeg kunne så ikke ændre min mail. Jeg ved ikke lige, hvad der skete. Min mail til min YouTube-kanal før kunne jeg så ikke ændre, og det var bare kaos alt sammen. For min gamle mail er jo slettet, og selvom den er slettet, og jeg stadig godt kan have min YouTube-kanal på den mailadresse, så synes jeg bare ikke, det er så rart at vide, at der er nogle andre, der kan gå ind og sådan, selvom ja. Så bare for en sikkerheds skyld har jeg lavet mig en ny kanal, for det ville være ærgerligt, hvis der skete noget, synes jeg. Og min nye kanal, den hedder Silla P. Ja, super opfindsomt. Silla, ligesom jeg hedder på Instagram og Formspring og Twitter og alt det der. Det er derfor, jeg har ændret navnet. Og ja, så kom der et P på. Så det er Silla, C-I-L-L-E-R-P i et ord. Jeg vil også sætte et link til den der nede i beskrivelsesboksen. Og så håber jeg selvfølgelig, at I vil gå ind og følge mig, fordi det betyder altså, at jeg ikke laver videoer her på The Joyful Cecilie mere, men at jeg vil begynde at lave det på den nye kanal i stedet for. Og når I kommer derhen, så har jeg gjort den lille ting for jer, at mine gamle videoer, eller i hvert fald dem her efter sommerferien, de ligger på min nye kanal, plus jeg har optaget en ny video, som er kommet ud. Så jeg håber helt sikkert, at I alle sammen vil komme med over til min nye kanal. Og jeg synes selv, det er super ærgerligt, at jeg skulle lave den her nye kanal, for det er bare så besværligt. Men ja, det var ligesom det, jeg blev nødt til. Og det kan være, at der kommer en ny Facebook-side på et tidspunkt, fordi at den har jo samme navn som den her kanal. Og det kan være, at jeg ændrer den, men det har jeg ikke lige taget stilling til endnu. Så det må jeg også holde øje med, men jeg skal nok reklamere lidt mere med det. Men jeg håber i hvert fald, at I vil gå ind og følge mig, og det vil være super fedt, hvis I alle sammen gad komme med igen. Så ja, jeg håber, vi ses derovre. Ha' en god dag. Hej!